Hallo I Siguru, godin og velkommen til. Mit navn er John Skold, og i dag der skal vi simpelthen endnu en gang spille noget Roblox. Og der er nogle af jer derude, der har ligesom anbefalet mig at prøve et spil. Og det spil, vi skal prøve i dag, det er Restaurant Tycoon 2, tror jeg det hedder. Lad os prøve at se. Det er nemlig sådan, at det er Restaurant Tycoon 2, det er lige pt. Sådan beta-alpha-stadie. Og det bliver gratis her den 13. september. Så hvis der I ikke selv tænker, at I vil sådan betale 25 Robux for at prøve det her, så kan I ligesom prøve den 13. og fremad, fordi der er det gratis, ikke også? Hvis der er nogen, der ikke kender Restaurant Tycoon, så går det lidt ud på ligesom at lave sin egen restaurant. Og den her 2'er her, jeg håber lidt på, at den er bedre end 1'eren. Det skal i hvert fald gå ud fra, ikke også? Så hvis vi lige går adgang her, blip blip, og så lad os prøve at komme ind i det. Level 1 begynder kok. Store? Hvad er store? Okay, så der er ikke nogen store, er der credits? Der er credits for alle dem, der har lavet spillet. Fedt nok, mand. Okay, men der er ikke nogen store endnu, men ved jeg, så lad os trykke play. Okay, så vi er 5 inde på serveren. Okay, så der er en pil til, hvor vi skal gå henad. Ej, det ser mega cool ud, det her. Det er IKEA igen. Nice. Okay, lad os se her. Hvad er det her for noget? Lav en ny restaurant. Ja, vi skal vælge et navn på vores restaurant. Torten, skal vi stave det rigtigt, eller vi stave det forkert? Sådan er restaurant Tordenskjold. Det er det, vi kalder den. Okay, så vi skal ligesom select en manager. Og nogle af de her managers, det er dem, jeg har som vinder. Og jeg tænker, hvem skal vi sådan vælge som manager? Jeg tænker, hvis vi tager Cyblom som manager. Næste. Vælge et restaurantdesign. Jeg ved ikke, okay, så der er de her, jeg ved ikke, skal vi køre kinesisk, skal vi køre sådan italiensk, skal vi køre, ved du hvad, den ser okay ud, gør den ikke, den er sådan, jo, den kan jeg meget godt lide, den her tager vi, blum blum, okay, så vi skal ikke, kan vi vælge andet end United States, United Kingdom, China, okay, så det er ligesom, hvad for nogle steder, der går ud til, Italy, hvad var det, vi tog sådan lidt mexicansk, gjorde vi ikke, er der ikke mexicansk? Der skal vi skandinavisk. Skandinavisk mad. Ikke dårligt, ikke dårligt. Så det her område, det er med skandinavisk, med Finland og Icelandic sometimes included. Oj. Så der er noget med Finland. Oj, så vi svenske meatballs. Cinnamon rolls, det ja okay. Det har vi ikke rigtig brug for, tænker jeg. Sydamerika. Nej, er der ikke mexicansk? Jeg tror ikke der. Jo, Mexico. Her, mexicansk. Jeg tænker, hvis vi tager mexicansk. Select dag nummer 1. Jeg kan godt lide vores restaurantskilt, det er bare sådan. Gå ind i selve bygningen, mand. Ej, hvor godt. Oj, et bord til 2, tak. Jamen, det er så gerne. Hvad skulle der et bord herovre? Det skal jo lige have et bord der. Jamen, det var så lidt. Hvad skulle det være? Skulle det... Oj, men tager ordren også, eller skal man ikke? Oj, så lad os lige se her. Det her, det er vores køkken. Her har vi vores oven. Her har vi vores skærbræt. Ja, her har vi vores disk. Oj, de er klar. Oj. Så en steak burrito, tak. Jamen, det vil jeg så gerne. Og en taco. Okay, så gerne. Okay, lad os se her. Så vi skal cook her. Steak burrito, den skal... hvad man skal? Man skal cook, ja. Og så skal det hvad? Så skal det klargøres. Aha. Okay, så vi skal venstreklik. Okay, så man skal ligesom sådan. Og så er det det. Aha. Okay, så det er faktisk mega cool at lave mad det her, fordi vi skal ligesom hugge det, og så skal vi stege det. Sådan. Åh nej, gav vi den overtime? Det er bare løgn, B, om vi ikke gav den overtime, mand. Okay, så nu skal vi klikke den igen, og klikke igen. Tryk D over stege den. Og så skal vi ligesom have den på den rigtige tid. Fordi hvis det er, den ikke får nok tid, så er det dårligt, og hvis den ikke får sådan for meget tid, så er det også dårligt. Sådan. Er vi færdige? Vi er færdige, mand. Okay, så lad os se her. En stik på det, du det dig, og en der går det dig. Oj, halløj så med jer, mand. Skal I lige sidde her? Oj, så tænker hvis nu laver, hvis nu køber en chef. Skal vi ikke gøre det? Hyre en chef. Hallo med dig. Det der, det er trainee chef. Kan nok kunne. Hvorfor kan han ikke kunne? Nå, oj, så han skal ligesom se på mig, der laver mad. Ja, okay. Oj, så nu skal du følge med, ikke også, mester? Vi kalder ham Henning. Henning, du følger min lige med her, ikke også? Henning, nu skal du bare lige følge med. Oj, det man starter med at gøre, ikke også, Henning? Det er, man starter med at hugge de her burritos, stik burritos. Og så går man herover. Så sætter man den ligesom på panden, ikke også, Henning? Man sætter dem på panden.
og så skal du ligesom vente til den er grøn her. Og så går man over her, og så er den færdig. Så næste, du hugger kødet ud, sådan alle grøntsagerne og kødet. Og så herover så steger du det alle sammen, som ligesom bliver varmt. Kan følge dig ligesom af sådan en proces i det her, ikke også, Henning? Oj, og så går du herhen. Og så er du færdig, Henning. Så står de faktisk herhen. Prøv lige at se, hvor tæt han er på at lære det. Han er så tæt på at lære det. Han var lige ved at tænke, ja, jeg tror, jeg har den tårten. Men jeg tænker, jeg har lige brugt lidt mere el. Oj, så ved hvad, Henning? Jeg skal nok lige tage den næste igen, okay? Jeg skal nok lige tage den næste. Apropos næste. Har vi ikke table? Jo, vi har tables, mand. Okay, så hvis vi tager dining table. Aha. Kitchen, dining table. Vi har tables, men... Jeg ved ikke rigtigt, skal vi... Ved du hvad, hvis nu sætter... Hvis nu sætter en der og en der. Og så... Nej, det var ikke der, jeg skulle sætte den. Sådan der, og så gør sådan der. Og sådan der. Jeg ved ikke rigtig om de kan sætte sig i dem her for ligesom at spise. Men det vi skal ikke også det vi skal det er, kan vi fjerne ting igen? Er det en mulighed? Kan vi sådan trykke på dem? Det kan vi godt. Store, sådan der. Okay, exit build mode. Hallo, som det er. Et bord til tre, så gerne. Det må være herhenne. Vær så god, det var så lidt. Okay, så nu skal du være klar, ikke også, Henning? Fordi nu er det sidste gang jeg viser dig det. Okay, så de skal lige i gang. Vi skal lige collect this, så gerne. Blup, blup. Og kan lægge det sit, blup, blup. Og tage dem herover, blup, blup. Sådan, oj. Hvad skal I have? I skal have en burrito, ja, og en steak, ja, og en taco, og en taco, ved jeg. I kommer lige herhen. Oj, dem der er kage, skal vi lige have, ved jeg. Hvis lige sætter I derhen. Oj. Så imens, ikke også, Henning, nu skal du være klar. Nu har vi taget alle tre ordre. Oj, så jeg ser. En steak burrito, ingen problemer. Det er vi rigtig gode til. Og så herover og bare putte den på. Kan man tage den næste? Nej, oj, så man kan ikke klargøre flere sådan ting på en gang. Det havde været lidt cool, hvis man kunne det. Sådan, og så næste. Boy. Den skal også bare oversteges. Er du ved at have den, Henning? Er du ved at have den? Jeg tror han er ved at have den. Jeg tror han er ved at have den. Sådan. Og så den sidste taco. Og så herover stege den. Henning, du har den nu, ikke også? Bed om Henning, han har den, ikke også? Bed om han har den. Hvis han ikke har den nu, ikke også, så fyrer vi ham. Det kan ikke passe, jeg har hyret en kok, så vi ikke kan finde ud af det. Hallo, chef nummer 1, ikke også? Chef nummer 1. Du tager lige derhen lige om lidt, ikke også? Sådan, tager det der, lukker lige den der i vejen. Det var herover, var det ikke? Så en burrito, en taco, værsgo. Bord til to, dem er herhen. Sådan, tager dem herhen. Ved hvad, mester? Det er i orden. Og du går i gang nu, ikke også? Sådan, Henning! Så Henning, han tager imod de der ordre der. Fino. Så mens Henning, han styrer restauranten, så tænker jeg, at vi skal tage et smut over for ligesom at se, om vi kan købe nye møbler. Hallo, som dig, mester. Slap af, du ser høj ud. Prøv lige at se. Jeg føler mig ekstremt lav nu, men er det hele ud højere? Så herinde burde der være nogle ting, man kan købe. Halløj! Det er der da også. Prøv lige at se, hvor mange ting der er, mand. Så der er masser af møbler. Og jeg tænker, en ting jeg gerne vil have i min restaurant, det er møbler. Det er en sådan meget essentiel ting. Så der er den her, det ved jeg ikke, hvad det er. Det er en order station, det hvor man ligesom kan tage imod ordre. Den koster 10, okay. Så er der den her, den koster også 10, det er køkken. Så hvis det er, vi får råd til en kok til, så kan vi lave køkken til. Og køleskab, jeg aner ikke, hvad med køleskab til at bruge til, vel? Men hvis nu tager køkkenet, skal vi ikke gøre det? Edit color. Ej, det er cool det her. Så vi skal lige have et bord til tre. Ved hvad, mester, du kommer herhen? Jeg har købt nogle små ting. Og så du vil gerne have ordre. Og så vi skal lige huske ham, når han kan ikke lave ting, hvis vi ikke har taget med ordrene. Sådan der. Det er en taco en burrito. Er det her? Det må 100p være her. I har ventet lang tid. Undskyld, hvis jeg har smadret det kold. Men nu har I fået den. Kan I lide jeres mad? Kan du lide dit mad? Han ser rigtig glad ud for sin mad. Oj, lad os se her, hvis nu tager den der. Stik på det, du. Eller vent, du var ikke her, var det? Det må være her. Oj, så ordre. Perfekt. Så er der en ny ordre. Hallo, ny ordre. Så du skal lige blive færdig også, mester. Er du færdig nu? Han er færdig nu, mand. Så de er stik på det, du. En stik på det, du. Du må være her. Jeg ved ikke rigtigt, om vi ligesom skal skaffe os endnu en kok, som måske kan arbejde her. Det tænker jeg lidt, vi skal. Men det kræver dog, at vi har råd til en. Det har vi ikke lige nu. Men hvis nu tager... kan vi rykke den? Vi kan ikke rykke den, når den bliver brugt. Så det kan vi ikke. Så hvis nu tager... Jeg har købt flere køkkener. Og jeg har købt den sådan i en forskellig farve. Så hvis nu gør... det var ikke sådan. Det var... Kan jeg lade den cancel? Der.
Og move den der. Vi kan ikke bruge den lige nu. Store. Vi kan ikke delete den lige nu. Så vi kan ligesom ikke gøre noget ved tingene, når det er, at de ikke... når det er, at de ikke... hvad skal man kalde det? Når det er, at de bliver brugt, så, så kan vi ikke gøre noget ved dem. Så hvis vi nu køber... What? 500 for ny en, mand. 500 for ny en. Det var nok tid. Det er vanvittigt, mand. Det var vanvittigt. Okay, så vi har en taco her, og der er lige sidste ordre på vej. Man skal aldrig levere en mad ad gangen. Så sådan der, tre gange mad. Der er en burrito, det der er en burrito, det der er en taco, det der er. Okay, så det er happy hour. Serve koster mig hurtigt, før sådan dagen den ender, for ligesom at få, for at få ekstra penge. Ved du hvad? Det er sagtens gør. Ingen problemer. Okay, så må I gerne gå herfra. Smut på en frit. Nu har I betalt, sådan der. Ekstra monetas, ekstra monetas, ekstra monetas. Et bord til to, så gerne. Derinde. Er der flere? Kom nu, flere gæster. Flere gæster, kom nu. Sådan, collect dishes. En taco, det var så let. Skrål lige ordren her hen midten. Hallo. Ja, okay, der er flere. Ved hvad? Mester inden. Herover. Vi skal have vores monetas. Ja tak, mand. Monetas. Hvad skulle det være? En taco? Og en burrito? Så gerne. Oj, Henning er også. Nu skal lige skynde dig en lille smule. Vi er faktisk ved at få... Vi er faktisk ved at få sådan en fuld hus her. Og det betyder, at du skal være Lynet McQueen, når det kommer til det der med at lave mad, ikke også, Henning? Så sådan der. En taco til dig. Og boy, de var hurtigt til at bestille burrito og en taco, mand. Slap af. Så mester, du skal herover sådan. Så der er 5 sekunder tilbage. Jeg ved ikke rigtigt om, hvad skal man sige, dagen den ender, når det er, at vi er færdige med at tage imod deres ordre. Dag 1, bonus cash, bronze, lunchbox. Så var dag nummer 2. Ja tak. Så det her, det er dag nummer 2. Intet problemer. Dag nummer 2. Sådan der, bum bum. Jeg ved ikke rigtigt. Lunchbox. Vi kan åbne en lunchbox. Vi kan købe flere. Det er ikke noget, man kan endnu. Men vi åbner vores lunchbox. Hvad er der i? Der er chili con carne. Så vi har unlocket chili con carne. Og vi har fået en ticket. Jeg ved ikke rigtig, hvad tickets det bruges til, vel? Så tickets det bruges til ligesom at unlock et eller andet, så jeg. Så lad os se. Jeg er klar, mester. Jeg er klar. Hvem har bestilt en taco burrito? Ved at vi tager lige burrito og taco først. Ja, aha. Og tager lige monetas. Kan du lige... er nogen af jer, der skal have en burrito? Du skal have en burrito. Du spiser lige før alle de andre. Det er bare sådan, det er, ikke også? Det er bare sådan, det er. Oj, halløjse med jer, mester og mester. Skal I herhen? Ja, det er bord til to. Det er lige her. Værsgo. Hvad skulle det være? Det ved jeg ikke endnu. Nej, okay. Jeg kommer bare tilbage lige om lidt så. Så en burrito. En burrito. Ved hvad, I får lige to gange burrito herovre. Er det i orden? To gange burrito. Det er burritoen, de er hurtigt at lave. Okay, det er derfor, de er der. Og så herhen. Aha. Han er snart en chef, eller en chef level 2, mand. Jeg glæder mig så meget, mand. Så en taco til dig. En burrito og en taco. Så gerne. Kan vide, om der er tid på, hvor lang tid de egentlig sidder og venter. Om de bare sådan tænker, nope, Torden, jeg går herfra på et tidspunkt. Eller hvad de gør. Så lad os se her. Så vi kan ligesom unlock dishes. Eller hvad skal man sige? Mad, eller hvad man siger. For de her, hvad skal man kalde det? For de her tickets. Ja, for de her tickets. Og ved ikke rigtigt, jeg tror jo længere væk fra hvor vi er, jo sådan mere koster det, ikke også? Så Japan og alt muligt, det ligger sådan langt væk fra sådan Mexico og alt muligt. Så derfor så tænker jeg, det sådan, ja, det sådan koster mere. To gange tacos, ved du hvad? Så gerne. Hvor har vi har en taco der, vi har også to tacos. Ved du hvad, I har ventet længe. Skal vi ikke lige komme med en sidste taco? Bed om det der, det er den sidste taco. Ja tak. Så ved jeg, I har ventet rigtig længe. Det må jeg undskylde. Jeg håber, at vi får drikkepenge. Fordi det har vi fortjent. Så ham der. Ham der begynder først at spise, når det er, at alle har fået ordre med. Ej, hvor godt. Collect this is så gerne. Skulle lige være med noget med nogle drikkepenge. Drikkepenge. Der kom ingen drikkepenge. Men det var forfærdeligt jo. Så må jeg også hellere give ham her, så de der, de kommer i gang med at spise. Et bord til to, så gerne. Det er lige her. Værsgo. Ved at du skal være hurtigere til det her. Ved at vi kan også selv lave nogle. Vi kan også selv lave nogle ordre. Så hvis vi hugger her. Sådan. Aha. Og så herhen. Kom nu. Tik tak. Kom nu. Hurtigere, mand. Hurtigere. Boy. Sådan. Aha. Over her. Så det må være to her. Det må være den her. Og den her. Værsgo. Så du vil gerne have de der to. Ja, så gerne. Så hvis vi tager den ene ordre. Han tager den anden. Hvem er hurtigst? Var Henning. Hvem er hurtigst? Jeg tror nok. Hvis nok lige jeg er hurtigst. Det går også Henning.
Sådan, tager den på band. Okay. Nå, chili con carne. Det her, det er den første, der skal have chili con carne. Ej, hvor nice, man. Okay, så dem. Så man skal ryste. Hva, skulle man ryste? Jeg tror, man skulle ryste med mus. Det var i hvert fald ikke over. Okay, så en burrito og chili con carne. Værsgo. Tag lige Astesius. Tag lige Astesius. Nu må I gerne smutte. Og I må også gerne smutte, så gerne. Og 20, ja tak, mand. Og 20 herover, ja tak, nice. Så indtil videre går det meget okay. Gør det ikke, Henning? Jo, det gør. Og Henning, du stiger level. Det er så godt klaret, Henning. Så godt klaret, mand. Så de her, det er det sidste. I må gerne spise op. Prøv lige at overveje, hvis I sad på en restaurant, og der var en eller anden tjener, og bare stod sådan her. I må meget gerne spise op, ikke også? I må meget gerne spise op. Dishes, ja tak. Så et bord til tre, det kan ikke være der. Okay, lad os se. Sådan. Ja, værsgo. Og en taco og to gange chili con carne. Værsgo. Et bord til fire, værsgo. Og så tager vi en taco og chili con carne. Så indtil videre går det meget godt. Jeg er sådan halv en kok, halv en tjener lige pt. Og jeg har det fint nok med det. Men når vi engang får penge til det, så vil jeg hellere købe en kok, end det er, at jeg vil købe en tjener. Fordi tjener, det kan jeg gøre. Jeg kan være verdens bedste tjener. Og jeg har fundet ud af, at der stod rygmusen til højre og venstre dernede, så man skulle rykke den frem og tilbage. Okay, så et bord til to, så gerne. Og i ham, der ser rig ud. Han kommer så meget til at give os drikkepenge. Han kommer så meget til at give os mange moneter, mand. Vi kan i hvert fald håbe, ikke også? Vi kan håbe på det. Så collect dishes, værsgo. Okay, hvad skal det være? Taco om burrito, så gerne. Okay, så lad os se, hvis nu tager tre ordrer. De siger gammel, den anden, han kan lige lave to ordre. Jeg tror, det er sådan, vi uddeler dem. Og herover laver den der. Så skal vi bare vente. Det er en taco, vi er i gang med at lave. Og det er den næste. Go. Kom nu, det er en chili con carne. Den kan vi sagtens lave. Ingen problemer. Happy hour. Servere customers til ligesom at få en ekstra bonus i løbet af dagen. Ved du hvad? Ingen problemer. Vi har masser af tallerkener her. Hvor mange kan vi tage? Vi tager tre gange. Okay, så tre gange taco. Tre gange taco. Vær så god. Og så burrito og chili con carne. Okay, så den der tager vi. Okay, det kan vi ikke tage du. Burrito, chili con carne. Og tager det der og det der. Værsgo, I må gerne gå nu. Nu er det min happy hour. Nej, fire gange gæster, ved jeg. Ingen problemer. Værsgo, derover. Okay, så tror jeg ikke, vi kan nå at servere de der fire gange gæster. Det vil være lidt sådan, hvad skal man sige? Hvad skal man kalde det? Modigt at kalde det. Jeg ved ikke, hvad man kalder det sådan. Okay, så lad os se her. To gange tacos. Sådan der. Og så over og ligesom at brænde dem på en pande. Eller hvad man skal kalde det. Stege dem på en pande. Og den sidste er klar. Fordi nu skal I bare se her. Bum bum. Så er han også færdig. Så tager vi lige dem der. Og bord til to sekunder. Så skal jeg være der. To sekunder. Sådan der. Aha. Bord til to. Lige der. Værsgo. Og en chili con carne. Værsgo. Jeg elsker chili con carne. Det er så god. Og jeg håber virkelig, at ham der når at give os penge, mand. 7, 6, 5. Nå, han gav os ikke ekstra. Yes, jamen det er vel fint nok. Oj, vi har fået 50 bonus cash og en bronze lunchbox. Og der er noget med chef her. Jeg ved ikke rigtig, hvad det betyder, det der med level 5, men fint nok. Jeg klager ikke. Lad os se, lunchbox. Åben, bronze, tier, lunchbox. Hvad fik vi? Vi fik grillet korn. Det lyder lækkert. Og en ticket. Ja tak. Så ser jeg et bord til to. Så gerne herhen. Collect dishes. Sådan. Jeg synes faktisk, det er det rimelig sjovt. Etteren der synes jeg, der manglede lidt med det her. Der er lidt mere stemning over det. Fordi du får nemlig sådan nogle nye retter med lunchboxes og alt muligt. Og det synes jeg er mega cool. Så collect cashes. Mange penge har vi. Vi har 380 monetas lige pt. Og mange ordre har vi? Vi har kun én ordre. Så lad os lige se her, hvis vi tager pengene der. I har taget jeres ordre. Så er der fire mennesker. Ved hvad? Et bord til fire. Værsgo, derovre. Bare pandebjørn, du sidder jo bare helt yderst. Ja, jeg var ikke ved at sige ind, og så var jeg ved at sige yderst. Det er 100p. så mangler på et bord fyldt. Collect dishes. Og ordre. Burrito. Jelly gun gerne. Det var så lidt. Endnu en med fire, ved hvad? Det er no problemers, ved hvad? Kom her. Sådan. Og I mangler stadigvæk jeres mad. Bare roligt, den er her lige om to. Sådan, chili con carne og burrito. Det var en chili con carne og burrito. Og så to burrito og to chili con carne. Grilled corn. Ja tak. Hvorfor skal der to? I'm waiting for nachos.
Har vi nachos? Jeg vidste ikke videre nachos. Nå, vi var man en nachos. Det var man en ting. Og så sagde nachos, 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 nachos. Og det var den sidste, der var nachos. Selvfølgelig var det det, ikke også? Nu skal jeg lave alle de ordre selv, jo. Og bum bum, hvordan laver man sådan nachos? Jeg lavede de der grill corner, og de skulle ind i ovnen. Det, ja, det gik dog ret stærkt. Okay, sådan her, og så sådan her skal de bare sætte. Og så skal de peber og saltes to gange. Og nachos så, oh boy, oj. Så der er fyldt på tallerkenen. Okay, så en burrito, burrito, det har vi ikke her. En grill corner har vi, nachos har vi her. Chili con carne, det har vi her. Og sådan en chili con carne, burrito, burrito. Og bup bup, og bup bup, og bup bup. Sådan, hvad skulle det være? En burrito, så gerne. Okay, så de her, de er færdige med at spise. Det var også på tid, fordi jeg tog rigtig, rigtig lang tid om at lave det der mad der. Jeg tog rigtig, rigtig lang tid om at lave det mad. 10 gange cash. Ja tak, mand. Når det er, at hver gang, at vi ligesom har serveret for to gæster, så kan vi købe en ny stol, eller et nyt bord, eller noget. Det er ikke særlig meget ting, det koster i det her spil her, men man får heller ikke sådan særlig mange moneter ud af det. Jeg kan godt lide det, jeg kan godt lide det. Og jeg stiches så gerne. Hvorfor var det kun to, der skulle spise? Det synes jeg er nederen. Jeg synes, det er nederen, det kun var to af dem, der skulle spise. Okay, de skal mere. Det var kun en forret. Der var kun nogen, der skulle have forret. Ja, okay. I see. Jeg vidste ikke, at der var sådan flere forskellige retter, mand. Oh boy. Okay, så din bestilling er væk over. Har vi råd til endnu en chef? Det har vi ikke. Vi har snart råd. Og kan man gøre noget med ham her? Man kan customize ham. Vi har desværre ikke noget hår, vi kan prøve på, men man kan customize ham. Det synes jeg er mega cool. Oj, oj, der er lige et collect her. Mm-hmm. Og så har vi faktisk nogle ting her. Lad os lige se. Burrito, burrito, det er her. Og så mangler vi endnu en taco. Er du i gang med tacoen der? Det tror jeg. Det var tacoen. Ja tak. Oj, det lækker engang, men jeg ved ikke lige hvorfor. Den er nok lige opdateret. Men øj. Så er du i gang med at skære noget kylling der, eller hvad det er? Noget kød? Mm-hmm. Oj, og et bord til 80, det gerne. Det må være herovre. Og det her, det kommer til at være de sidste gæster for i dag. Så vi tager ikke flere gæster ind end dem der. Så ved vi det. Så et par taco, en chili con carne, en chili con carne, en burrito. Ingen problemer. Og ja, det er også nogle af dem, der ligesom skal have en forret, og så efter med sådan ret. Og jeg kan vide, om de skal dessert. Vi har ikke rigtig nogen dessert, men kan vide, om de skal have dessert. Oj, mange ordre. Der er faktisk ikke så forfærdeligt mange ordre. Så ved du hvad, du kan godt lige stå for dem selv. Kan du ikke? En burrito? Ved hvad, det får du lige herhen, mister. Bord til to, desværre. Desværre mate, eller desværre herre, hedder du nok, eftersom du er så fint påklædt. Jeg kan desværre ikke give dig et bord, fordi at, vi har sådan lidt lukket. Det var de sidste gæster, der lige tog ind her. Det var... Øj, de skal også have forret, mand. Det var to gæster, der skulle have en forret, fordi sådan er de gæster, der kommer sidste tid og skal have forret. Det er sådan bare, hvad det er, ikke også? Okay, kan vi lige få den sidste ret her? Ja, tak. Og så mangler vi sådan til bare efterretten til dem her. Nu er de her færdige. Jeps, det er de. 30 cash. Ja, tak, mand. Ja, tak. Det er så lækkert, når man får 30 cash. Lad os se her. Er der mere, vi mangler? Happy hour. Server Cosmos for sådan hurtigt før dagen den ender. Det ved jeg. Ingen problemer. Ingen problemer. Det kan vi sagtens gøre. Okay, er I klar? Så hvad skal I have? Skal I ikke have mere? Jo, I vil gerne have taco. Det er ikke problemer. Taco. Og vi kan ikke have den sidste taco. Men ved jeg, det er fint nok. Det er fint nok. Sådan. Taco. Og... Taco. Sådan, vær så gode. Det var så lidt. Skulle det være andet? Nej, I bare sidde stille og ro. Ved hvad, det er fint nok. Igen, jeg kan desværre ikke give jer et bord. I er nødt til at gå ud og fra. Det er egentlig sjovt, de bare bliver stående. Det er egentlig sjovt, de bare bliver... Vi har en overall score på 3. Vi har 3 stjerner, mand. Woo, nice, mand, tror jeg. Eller den i stykker. Jeg ved ikke, om den er i stykker, eller om vi har 3 stjerner. Jeg tror, den er i stykker, fordi den har også 3 stjerner. Den var sådan... Han står... det er en fin restaurant. Prøv lige at se, mand. Kan vi tage en... Vi kan ikke tage en skæs. Ved du hvad? Vi går bare ud og fra igen. Bye! Nej. Nu når vi ikke de her monetas. Nej. Okay, bronze lunchbox. Ved jeg. Ingen problemer. Senior chef. Ja, tak. Dag nummer 4. Men ved du hvad? Med det gutter og gutinder, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I så med i dag. Vi vil gerne se mere af det her Restaurant Tycoon 2. Så må I meget gerne smide videoen til like. Udover det, så husk at fortælle mig ned i kommentarfeltet, så kunne jeg helt klart sådan finde på at optimere det. Mm-hmm. Og så på sidste, så husk at abonnere på kanalen for at varme det indhold. Og så vil jeg sige, at mit navn er Tonskold. Der har været stor fornøjelse. Bye!